ikke stop. Har du set en abe? Godt brugt noget pik. Jeg fatter det altså ikke. Nej, jeg ved det ikke. Okker. I øjnene? Jeg kigger lige bag mig. Se min hænder, Det er dit spejlæg i skridtet. Frem. Prøv du bare luft frem. Til hånden. Hånden op. Løb frit dig. Yes. Hele penge med luft. Har du set hende, hvor hun skulle ligge? Ja, ja. Så stopper festen lige i gang. Ikke går. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Men jeg kunne godt lide et enkelthold her. Men... Derovre, der ligger to æg. En, to, tre, fire, fem. Prøv at se min hænder en gang. De lukker lidt. Jeg tror, det vil blive en god æggesamistændet. Jeg har altså kun set nogle gange, når folk græder på fjernsyn. Så finder de æg, og så bliver det... Manden der lige over siger, at han sunder ikke dernede. Jeg ser det ikke. Ly? Hallo? Prøv at se hænderne igen på fløjen der. Æg!